Der skal det være noget glas. Han accepterer min hobby. Hvilken af dem? Det ved jeg ikke. Jeg vil samle også på servietter, så dem skal vi altså også have hængt op. Okay. Det er den. Ja, lige nu kunne jeg godt bruge de solbriller, du giver mig. Jeg kan lige mærke mit sexpack der, hva'? Nej, de sidder det ikke. Cheers! Go nu! Cheers, big ear! God, Jacob. Fuck, din øl er lille i forhold til fars. Du var en bitterbajer.